nu. Ja, okay. 100 p. Hvad filmer du til? Min YouTube-kanal. Dit ansigt. Har du en YouTube-kanal? Ja, det har jeg haft i lang tid. What? Jeg har også en, jeg uploader bare ikke andet noget til den, så... What? Hvem er det, der står forrest af os alle sammen med dansk flag på? Nå, der er der Det er nok mig. Ja, jeg er Marines, ja. Marine, baby. Shit. Fuck, en af mine bliver ramt. Hvorfra? Gasser, så går vi. Så skal du Nej. Jo, jeg skal. Jeg skal ikke bestemme. Har de taget selv? Nå, okay. de har en... Nej, heldigvis, fordi ham der er sæleren der, han er ikke det røvhul længere. Hvorfor er I fucking taget? Ej, de har bakken. Rend mig i røven. Ej, nej tak, jeg er ikke bøsset. Jamen, det er da heller ikke. Men nogle gange er det sjovt nok at prøve. What the fuck? Hej igen. Ej, Okay, jeg er simpelthen... Jeg er nødt til at tage en anden troop. Marine Steve Barbarøj. Det er simpelthen... Ja, okay. Mener du, de sutter lidt? wow, har du først fundet ud af det nu? Mads? Jamen, de plejer faktisk at være gode nok. Jamen, de er gode til tæt hold i lang afstand. Ja. Vi har charger bare for det over with. Get it over, sir! Get over here. Du skal sgu da ikke charge! Skyd! Get Jo, over jeg skal. here. Skyd nu, så vi kan få noget ind! Nej. Job. Get over here! Fremad. Fra Danmark. Alle mine mænd er bare fucking Knock døde the i din German vej. line! Det er forfærdeligt det her. Stod jeg også. Jeg skal lige have dig teabag på et lige. Ivar, er du flink. Tak skal du have. Soldat siger, det var sådan. Nå, skal vi Så se. du fik jeg teabag. Okay, vi har ikke nogen artillery. Skal jeg tage en cannon eller en howitzer? Tag en cannon. Jamen, eksplosive skud er sjove. Du har ikke rækkevidde til at skyde dem der. Nej, en howitzer kan jeg ikke rigtig nå. Eller, det er heller ikke særlig præcis heller. En gang fik jeg næsten et helt hold med det, fordi at de stod i en klump. Det var fucking dumt. Kan du huske den gang, hvor vi samlede mine troops, stillede dem helt sammen, så i 5 rows, og så var det bare fucking nakket halvdelen af regimentet med et kanistershot. Det var sindssygt. Og det var første gang, da vi prøvede kanonen. Ja, det var vildt. Ja, det var ikke første gang, men det var... Det var første gang, vi prøvede mod hinanden. Ja. Ja, det var sjovt. Det var tider. Knock them German line! Det ser ud til German 9 taber. Fuck nej. Hvor er German Jo. line der? Okay, Så var de du tabte. vist. Ja. Tag og forgat. Og kæft over der. For du var grim til mig, og din mor er med på den værste. Jeg bliver med din sten. Hvad vil du have? Og kæft og hårdt på arbejdet i dag, mand. Ja, Jeg hader at gå på arbejde. jeg hader simpelthen også bare at have fri. Okay. Hvad arbejder du så, Mathias? Jeg arbejder ude ved en gård eller andet, hvor jeg så skal hjælpe ham med at løfte bære og sådan noget. Jeg får faktisk rimelig gode penge for det. Hvad? Prøv lige vent. Arbejder du på et slot? Nej, Han sagde en gård. for fuck. Ja, men der er, jeg kan ikke huske, hvad slottet hedder, men der er en slot hernede i Sønderjylland. Der er der også en gård ved siden af. Jamen det er i Midtjylland, din ej for... Ja, men den er fucking tæt på Midtjylland. Den er nærmest lige ved Kongehoved. Det er lige ude for Bredballe. Så det burde det ikke. Nej, eller hvor... Nej, Ja, okay. hvor fuck er det henne?
kan ikke engang huske det. Tæt ud af der, hvor du boede engang, Jonas. Bare lidt længere væk. Mathias, kender du Det ikke nogen? er ikke Uldum, Tøring. Ja, Tøring. Derude. Mathias, kender du nogen, der hedder Victor i det her regiment? Ja, Hvem? Hvem? det er jeg sgu ikke. Nå. Nå. Nå, okay. Jo, nej, jo. Se det! Jo, Sig det! jeg kender, jeg har hørt ham før, men jeg kender ham ikke personligt. Men hvad hedder Så- han på Gamertag? William, hedder han Victor? Victor, jeg ved det ikke. Jeg har bare Okay. hørt en sige William. Nej, I forvirrer mig for fuck's sake. Okay. Okay. Ja, en der hedder Victor, jo, han har været her, men jeg tror bare ikke, han er på anymore. Er han af høj rang, eller? Au. Ham der russeren sagde, han har fået information fra en Victor Jensen eller sådan noget. Jørgensen. Jensen, tror jeg. Ja. Fuck, jeg er ikke den eneste, der har taget artillery. Eller noget. Vi er 3 artillerists. Og mere, jeg hjælper dig. Hvad? Tak for lort. Nå, Shit. nej, du vil hjælpe. Hvad med det der hedder der? Nå, det er Mathias. Rambo, du er godt nok nogen... Det er det der, det er deaths. Kingo, ham vil jeg hjælpe. Det er fordi, jeg har spillet han rigtig lang tid. Jamen stadig... Kingo har Det er flere. helt vildt. Kingo har flere. Kingo, hold da ferie! Hvad? Du har da vist flere hvem du har dræbt. Ja. Det er fordi, at de sidste to runder, tror jeg, Marine, så de er bare menneskeskrald. Og de første par runder, ikke også, der har de haft den der bakke der. Ja, der havde de den der bakke der var de meget under sig. Toft. Nu skal jeg lige spille dig spørgsmål. Okay? User entered your channel. Det er Iversen, den fede, Iversen. liderlige møger. Goddag. Jeg skal stille dig et spørgsmål. Nu skal du lige lukke din røv 2 sekunder, fordi jeg skal lige fortælle jer. Nej, for det følger Jeg skal lige fortælle jer. Jeg har Nej, fået en ny for- computer, og det er dejligt. Ja. Okay. Det er Men Iversen, vigtigt. Ja, nu vil jeg gerne høre. kender du en fucking russer, som har været herinde? Russer, Hedder du Victor? Ja, Jeg det hedder hedder Victor. Victor. Ja. jeg hedder godt nok ikke Victor. Nå, okay. Okay, så kan det ikke være dig. Jeg skal lige have 2 sekunder til at finde ud af noget her. Ja. Fordi at du skal bare fucking lukke din røv, skal du? Okay. Men Jeg er hader, når Toft, mennesker hedder du Victor? Toft, hedder du Hvorfor Victor? giver det ikke nogen mening, det der? Jeg træffede du Victor? Ja. Nej, han er ikke. Nå, okay. Nej, okay, det er bare fordi, der har været en russer herinde. Han havde fået serverinformation af en eller anden Victor eller andet. Ja. Det er dejligt at få en ny computer. Det er så lækkert. Ja, det er fantastisk, ja. Kingo, ved du hvad? Jeg har Vilde. simpelthen... Hedder Guys, Videogaming. guys. Kingo. Okay. Okay, Så Vilde Gaming har givet ham information. Han går bare sådan ind på serveren og trollede os. Men En er det så anden ikke russer. jeres skyld? Er det så ikke jeres skyld, at I bliver trollet? Nej, Nå, det er ikke så meget det er mere bare, hvordan fanden han er kommet herind i første omgang. ja. Nå, men altså, Ja. alle TS er jo listet på den der roster offentligt. Ja, men hvordan har han Så- fået password? Det ved jeg sgu ikke. Det, altså, I hedder jo DDA, ikke? Så kan det bare være, at han har prøvet DDA 1, 2, 3. Seriøst. Jamen, det... Nå, nej, det var TS-serveren. Men det er netop det. TS-serveren har jo DDA 1, 2, 3. Nå, okay. Det er lang tid siden, jeg loggede ind sidst, så... Nej, Og det er der det jo så ikke ikke. bare tal ved Det, serveren. det er det jo så ikke, Kingo, fordi du sidste gang... At, Nå, Jeg ja, tror, det er lang tid siden, jeg har sidst indtastet login-oplysningerne. ja, det var bedre. Nu skal jeg lige have gjort noget, fordi at jeg har myreskrift på min skærm, og det bryder jeg mig ikke om. Ja. en af Waffer tingest. Ja, det er det der med sådan en fin det ny der høj boss, der opløsning. Ja, Kan jeg det bliver så? først lidt. Det er ikke så godt. Jeg har lige ladt en roundshot. Skrifttyper. Lad mig se, om det er herinde. Er det ikke det? Jeg skal også lige have ændret den det rigtigt. Hvor har vi... Jeg skal lige have fat i Palatino. Hvor er det? Fuck er det? Det er en skrifttype. for helvede. Det lyder da en sjov skrifttype. Det er den bedste skrifttype. Nå, fuck. Det var sådan lige 2 artilleriregimenter, der lige døde der. Nej, har I ikke nogen til at reload den mere?
Jo, jeg har. Ja, okay. Jeg ved ikke lige, hvad Jonas Nå. snakker om. Du har 2 kanoner nu. Det er fandme en mærkelig sætning, de har brugt til at, så de bruger til at teste de der skrifttyper. Ja, den er virkelig random. Prøv at høre. Quizdeltagerne spiste jordbær med fløde, mens cirkusklovnen Walter spillede på xylofon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Det er fordi, den sætning bruger alle bogstaver i alfabetet på en gang. Ja, det ved jeg godt, men det er bare en meget sjov sætning, synes jeg. Ja, den er en lille smule tilfældig. A, B, C, D, E, Min German line nok lidt der fra Vivian. Hvordan får jeg den så til at bruge den skrifttype? Og det kan jeg sgu ikke huske. Det har jeg aldrig fiddlet med. Jeg bruger altså bare den standard. Du bruger vel bare Windows går ud for. Jeg bruger Windows, ja. Ja. Mathias, du må reload den der kanon der. Jeg har ikke, det gider ikke. Nå, okay, så blev du kørt ned, eller blev ramt. Der er en kæmpe linje der til hvad hedder det, højre? Nå, Du skal fandme ikke skyde med en linje. Hvad kunne vi godt bruge af andre troops næste runde? Høj. I kunne godt bruge noget mere linjeinfantteri. Mere linjeinfantteri. Okay. Fuck no. Okay, dem snupper jeg. Eller, ja, livvagterne og hvad det nu er. Og jeg har en helt anden chester pack, så ja. Nå, den bruger jeg også nu, der er fucking lækker. User entered your channel. Du har lavet Karl. Rambo! Lavet Karl. Iversen. Iversen. Ja? Jeg er liderlig, hvad skal jeg gøre? Du skal babbe lappe, skal du? Det er det, okay. Hvorfor siger den sådan en? Jeg fik en besked på Skype. Hvad fik du? En besked på Skype. Af hvem? Det ved jeg ikke. Fik du fra ham der mærkelig person russeren? Nej. Okay. Men det er en af mine venner, der har sendt mig en YouTube-video. Hvorfor Den siger den så gider jeg noget ikke se. halløj? Den siger noget mærkeligt noget. Hvad siger noget mærkeligt noget? Hver gang jeg er forbundet til Teamspeak, ikke? Ja, Så er der sådan en mærkelig... Prøv at sige noget. ja. Igen. Halløj. Det forstår jeg ikke, det her. Hvad er der? Skal? Jamen, at lyden bevæger sig rundt i kranet på mig, det bryder jeg mig ikke om. Nå. Sådan der, hvor den skifter fra højre til venstre og sådan noget stil. Det lyder lidt sådan. Prøv igen. Ja, Hej. jeg bliver ved med at tale, uden at sige noget af stor Og det er fint nok. betydning. Det er egentlig meget sjovt. Det bliver meget bedre. Men der er sådan en mærkelig ringende lyd. Og det, nej, det er ikke tinnitus, fordi lige så snart jeg går ud for det der Teamspeak eller Teamspeak generelt, så forsvinder den. Og det er meget mærkeligt. I var sådan, må jeg lige spørge en ting. Nej, det var du ikke. Hvor har du købt din computer henne? Jeg har samlet den. Hvad for noget? Jeg har samlet den. Okay. Hvor er så delene fra? Komplet. Ja, okay. Okay. Jeg har købt for 8.000 kroner dele og software til en computer, man kunne købe i Elgiganten, som ville være 13.799 kroner værd. Ja, okay. Det er en ret hæftig besvarelse. Jamen, det er, hvis man skal virkelig have computer, og det skal være sådan billigere, man ikke magter at samle den, ikke også? Så MM-Vision. Det er også der, jeg har købt min. Ja, men der har jeg den også købt min. mmvision.dk. Jeg tror, din og min er sådan næsten lige kraftige. Din er måske lidt bedre end min. Men jeg har også givet 8.000 på min. Jeg har givet 13.000 for min. Jeg tror, jeg har den der Ganser Ultra med nogle opgraderinger til. Og jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men, min det er den der X1. Den der, en af dem der, som man ikke kan customize. Okay. Ja, Ja, den ja, er Jeg også. må spørge dig det her. Jeg kan ikke holde ud at være på Teamspeak, hvis jeg får en løsning på det her. Ja, også det. Det skal vi også have en løsning. det kaldes en revolver. Det er meget nemt at løse. tape. Jamen helt seriøst, jeg bliver nødt til at finde ud af det der. Men prøv at kigge med nogle... shit. Det ved jeg ikke. Prøv at kigge i lydindstillingerne og nogle kommunikationer og sådan noget sted. Det er jo sjovt nok også det, jeg prøver at skabe.
Jeg var din skat. Hvad siger du? First blood. Jamen, goddag. Hvad siger du? Ja, Goddag. jeg bliver ved med at sige noget, som ikke er af stor betydning. Men det er egentlig meget sjovt alligevel, fordi jeg skal blive ved med at snakke hele tiden. Og når jeg snakker hele tiden, så laver jeg lyd med min mund. Men Okay, hvor der kæft. faktisk så... Jeg holder kæft. For fanden der også. Ja, Mathias, for satan! Hold din Mathias, kæft! du skal ikke give mig tjeneste. Du dræber min teammate der. Ej, for helvede. Jeg har bare brug for en skud. Bare for Det var da pænt gjort. Du kan så ikke bare selv gå ud og dø og så overtage ham. Nej, jeg vil have mit sværd og min kikkert. Lad være. Så kan du bare droppe det. Jeg kommer. Hvorfor er det, jeg står Det er sødt den lyd, han laver, når han kommer. Nej. Så har han ikke et sundt liv. Det var slet. Det var en meget, meget tøjt spil, jeg fik i hovedet der. Jeg kom løbende nøgen. Du kom løbende. Nøgen. Du lavede den lyd. Fuck, skønnes også. Hver gang jeg kommer ind, så kommer sammen. Du lyder som en hovedløs kalkun. Det er også det, jeg prøver på. Nå, okay. Nej, jeg tror ikke hovedløs kalkun, jeg siger ikke så meget, tror jeg. Jo, deres hovedløse hoved siger noget. Jeg tror, jeg fik en stilbesked. Altså, Mathias, hvis du skal spørge en ekspert, som har hørt det hovedløse, så skal du spørge mig. Jeg har da også gjort det. Altså, vi slagter hvert år. Det gør vi sgu da ikke, men jeg har hørt det en gang, og det var fucking sjovt. Jeg vil gerne lige spørge om noget til personen, der ved noget om hovedløse kalkuner. Mig. Ja. Ja. Jeg skal lige spørge dig om en ting. Hvad? Hvor meget ved du om kalkuns fysiologi? Ikke en dis, men jeg ved, det smager godt. Det kan godt være. Det skal jeg ikke kunne udtale mig om. Nu skal du lige høre her. Og hvad? Så vidt jeg ved, hvor langt er det nede, man skærer hovedet af? Man skærer den sådan lige ned under hovedet. Man skal ikke skære den længere, for så har du ikke noget halskød. Nej, okay. Nej, så kan det nemlig godt give mening, fordi de fleste af